Okay. Arktisk Råd er et samarbejde, som arbejder på at løse de udfordringer, den arktiske region står overfor med hensyn til miljø, sociale forhold og økonomi. Rådets ansvar er at sikre Arktis fremtid og sikre, at landene tager et vist ansvar til udvindelse af naturressourcer. Man har efter isen er begyndt at smelte fundet ud af, at der er skabt nye søfartsruter, hvilket har økonomiske fordele. Derudover har man også fundet ud af, at Arktis er rig på ressourcer. Rusland har en masse, Rusland er en af de lande, som ønsker at gøre krav på Arktis og Nordpolen, og derfor vil vi gerne vide, hvad Ruslands interesser i Arktis er, om det er muligt at bevare freden. Ja. Som den første problemstilling har vi, hvilke konkrete interesser har Rusland i Arktis? Rusland, altså kort sagt, så ønsker Rusland at øge militærstyrken i polarområdet for at vogte om sine egne interesser ved Nordpolen. De ønsker også som noget nyt at udvide retten til hele havbunden, hvor de i 2001 forlangte kun en spids op til havbunden. Og hvis jeg lige kommer tilbage til det med militarisering, så ønsker grunden til, at russerne ønsker at militarisere Arktis, det er fordi, at de vil gerne vende tilbage til den gamle stormagtsambition, og de vil også egentlig gerne opretholde en eller anden form for strategisk balance med USA. Okay, vores anden problemstilling, det er, hvilke konkrete interesser har Rusland i Arktis? Ej, Benny. Okay, vores anden problemstilling, det er, hvorfor ønsker Rusland at øge militærstyrken i Arktis, og har det konsekvenser for de øvrige lande af Arktisk Råd? Og det er grunden til, at Rusland de ønsker at øge militærstyrken i Arktis. Det handler sådan primært om, at når isen smelter på Arktis, så bliver der cirka 20.000 km kystlinje, som Rusland har, der grænser op til den is, som ligesom smelter nu. Og det betyder, at kystlinjen den bliver fri, hvor den førhen var beskyttet af al den her is. Og det betyder også, at sådan aktivister, som for eksempel Greenpeace, de har fri adgang til Ruslands oliebaser og atomkraftværker og sådan noget, hvilket de sådan er lidt nervøse for. Derudover så har Rusland siden Sovjets fald ligesom ikke haft nogen militære baser, fordi det ligesom har stået for fald. Så de bliver nødt til at opbygge de her baser igen. Det handler primært om forsvar også, i form af naturaktivister. Det kan også fremstå en lille smule misvisende i medierne, når man snakker om en ny kold krig, for det er ikke nødvendigvis det, der kommer til at ske. Rusland de vil bare godt vide, hvad der foregår op i Arktis, som er et øget landskab, ligesom Danmark også ønsker at vide, hvad der foregår deroppe. Det har ikke nødvendigvis nogen konsekvenser for de øvrige lande af Arktisk Råd. Det har nok nærmere konsekvenser for de indbyggere, der så er i Arktis-regionen. Vores tredje problemstilling lyder, er der fare for krig om området. Lige nu er de arktiske lande ved at militarisere Arktis for at påvirke deres magt og underbygge deres krav på Arktis. Især Rusland er langt fremme med militariseringen. Dette overdramatiserer medierne meget om, da det kan tænkes, at der kunne opstå en stor konflikt, når alle landene vil påvise deres magt og vil bruge hård magt. Men det er vigtigt at se på det med kritiske øjne, da Rusland blot ønsker at sikre deres søgrænse, som før var beskyttet af is, og nogle af deres olieplatforme, der nu står frit tilgængelige for organisationer som f.eks. Greenpeace. Forsvarets efterretningstjeneste vurderer også, at der ikke er fare for krig eller anden stor militær konflikt om Arktis. Vi er derfor nu nået frem til den konklusion, at Ruslands interesser i den arktiske region handler om at få fat i de naturressourcer, Arktis står overfor.
Og derudover er det vigtigt for dem at eje Nordpolen, da det her betragtes som et historisk magtsymbol. Det er Arktisk Råd går meget op i det her med, at de står for low politics, og at det derfor forsikrer om, at der ikke er tale om noget hård magt. Derfor er der ikke fare for krig inden for den snareste fremtid.